Hallo, som og velkommen til den. I dag er jeg på vej til at være. Yes. Den her jakke. Den slår ud på. Så det er dejligt. Jeg laver tegnerdele. Ser I. Jeg vidste ikke, at jeg kunne lægge dem op på YouTube, men jeg har tegnet det, og så har jeg savet dem, så kan jeg åbenbart lægge dem op på YouTube. Det er rigtig dejligt. Så kan jeg spille lidt andet end gaming og vlogs. Hey, så kan jeg egentlig lige svare på det her spørgsmål. Skal man have 1000 subscribers for at være YouTuber? Ja, så kan jeg give jer lidt tid. Men jeg kan ikke se det. Ej, jeg forstår det ikke. Hvad er det? Nu er det bare skrald. Og jeg troede lige, det var noget andet. Noget det ikke. Hvad er det? Det var bare skrald som længst. Så tager jeg lige min negle. Ja. Den har skal ind i mit hus. Nu er vi så på vej ind i mit hus. Så tager jeg en taske. Så den her. Og så er hjemme. Ja. Og hvis ikke der var så fint der lige hjem. Og så vil jeg gøre en yoghurt. Jeg tror det var på en dag. Eller det var det, for jeg spiste det til morgenmad. Og jeg glemte at rydde op, fordi jeg skulle glemme bussen. Tænder fjernsynet. Fjernbetjening. Samsung! Og jeg synes, det er sindssygt sejt. Ja. Hvor kan man se den henne? Hvorfor kan man ikke se den? Der. Den der knap. Den der. Det er en fodboldknap. Jeg synes, det er rigtig sejt. Rigtig sejt. Men der kommer en ny serie ud. Det skal jeg faktisk sige, den hedder Tegner. Og jeg tegner en masse forskellige ting. Jeg har sagt det engang. Måske. Men okay. Men I må meget gerne skrive det med 1000 subscribers. Jeg vil rigtig gerne vide det. Okay, det er der nogen, der siger, man skal. Men det er der også nogen, der siger, man ikke skal. Og jeg synes ikke, man skal. Forresten. Ja, min første video er blevet optaget lige. Faktisk. Så havde vi stillet den stol der. Grunden til dig er det der mærke. Deroppe. Det er slet ikke fordi Philip kom til at smadre det. Ja, okay. Jeg kom til at smadre det. Så stillede vi en stol der, og så stillede vi en stol. Nej, vi stillede en stol med en blomst, med min telefon. Og så stillede vi venter mig der, og så lavede vi velkommen til min kanal. Og I må subscribe, like, dislike, hvis I ikke kan lide den. Det kommer an på, hvad I kan lide.
slå klokken til, hvis I gerne vil vide, hvornår jeg lægger en ny video ud. Og så kan I huske subscribe, skrive en kommentar. Husk at skrive en kommentar om man skal have 1000 for at være en YouTuber. Hej hej.